og Cynthia. Den der kommer halsen ud her. Den er nærmest blevet slået ihjel af den. Ja. Kvinden har ikke rejst sig, den der bliver angrebet. Ja, den ligger og bevæger sig halvt. Hold da kæft. Så jeg kan godt se den hyde. Ja, det var det. Den rejser Nå, ned. den er over. Nå, den der. Ja, den er. Den har det rigtig dårligt. Ej, den halvt noget, den hoved mangler. Nej. Nej. Det kan ikke over det. Det tror jeg sgu. Jamen, jeg kan da ikke lide at se på det. Nej. Hvorfor skal de hen og provokere døre? De kan da bare gå væk. Hvad fanden? Skal den hellere lede efter den der? Ej, hvor voldsomt. Nu bliver den nakket. Væk for helvede, nu væk. Nej, hvor har den det dårligt. Den jagter den her kanin nu. Nu tager den den. Nu er den død. Nej. Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, den ligger og lider, den her. Nej, den ligger og skriger. Den bliver slået ihjel. Nej, det gør den ikke. Nej, det synes jeg heller ikke er sjovt. Det synes jeg simpelthen er for voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der bydyr. Men de opsøger. Kan man se det? Nej, det kan jeg ikke. Jeg tror, det er død. Den holder sig væk. Er den død? Den løber hen til den igen, når det er færdigt. Jeg skal ikke. Der er ikke noget for mig. Hold nu kæft. Du tager den der. Men det kommer til at tage flere løgne. Det kommer til at nok flere. Han har garanteret også fået siden Æder de gæder vel også den, der er død, ikke? Ellers så sådan deres egen. Hvorfor går den ikke tilbage til det? Det tror jeg ikke. Der er nok meget, der nu der kommer der en anden. Altså, så bliver det helt stille.